Damer og herrer, giv en kæmpe stor hånd til de mangeårige åbne fans, Anders og Helene. Og den tidligere rugby-spiller og træner, og nu nuværende byrådsmedlem, Søren Busk, er klar til at forestå visen. Søren Busk, ordet er dit. Tak. Det bliver stort. Det bliver kæmpestort, at I vil dele jeres kærlighed til hinanden med 8.000, måske 10.000 tilskuere her. Næsten. I har kendt hinanden i 11 år. I to fantastiske forældre, som på godt og ondt er kommet igennem livet indtil videre. I de svære tider, der har været nogle gange, og de gode tider, har I stået sammen. Og det er dybest set det, kærligheden handler om. Det er det, ægteskabet handler om. Det er kærligheden til hinanden. Respekten til hinanden, når solen skinner. OB vinder anden halvleg 2-1. Og når det er svært, så skal man være det for hinanden. Nu kommer det. Vi skal have helt ro. I skal rejse op nu og gøre klar til det store øjeblik. Jeg skal lige have styr på mine papirer. Anders Jensen, vil du have Helene Strand til ægtefælle? Ja. Der er vi heldige. Helene Strand, vil du have Anders Jensen til ægtefælle? Ja. Det er stort. I nu. Og så kommer det. Det første, I skal gøre nu, det er, at I skal dele ringene med hinanden. Det kan I desværre ikke se. Jo, det kan I godt se. Og den kom frem, og den er også rød. Det ved ikke, om I kan lægge mærke til. Det hele er rødt i dag. Og hele verdenspressen er her. Og så mangler vi bare det berømte kysset. Værsgo. Tusind tak for, at jeg kunne få lov til at erklære ægte folk her midt på Aalborg Stadion. Held og lykke fremover. Skal vi lige få en kys til? Sådan skal det være. Kærlighed og hjerter i brand på Aalborg Portland Park. Du er så godt tilpas. Og hvad siger Helene? Er du ondt i maven? Jeg er bare meget spændt lige nu. Du er meget spændt. Nu dyster vi altså om en fantastisk overnatning med spisning på Kongevald Hvide Hus. I har tre forsøg for pletten der. Hvem sparker først? Det er så Anders. Første forsøg. Lad os lige få lidt stemning. Pas nu for ikke at blive. Og der bliver sparket. Den tæller desværre ikke. Der er to forsøg nu.
Måske skulle Helene lige give den et forsøg. Ud efter siderne! Så blæret! Der er et forsøg tilbage til at vinde den her fantastiske overnatning på Hvide Hus. Giv den et forsøg! Det bliver Anders, der gør det! Nej! Men, mine damer og herrer, jeg har en god nyhed til alle, for det er nemlig sådan, at 3F, de synes, at det var fuldstændig urimeligt, hvis ikke parret også skulle have en bryllupsgave fra 3F, og det bliver netop overnatning med spisning på Kampen Hvide Hus. Tak til jer, til hende. Og i øvrigt, så er vores nye tribunesponsor for Komplea også på plads her på stadion, og Komplea har også en bryllupsgave til parret. Og den bliver overrakt her. Mine damer og herrer, vi skal lige gøre det en gang til. Giv en kæmpe!